Sådan, så er vi lige på her med vildt forår og masser af sol og jeg står i noget natur, og lige pt. Så er der jo ikke nogen mobilmaster at skimte nogen steder, men den er godt nok høj her, og den er godt nok vild, og den fortæller jo lidt om, hvor meget elektrosmog der er. I dag har jeg taget et lille stykke papir med, fordi jeg tænkte, nu vil jeg skrive noget ned. Sådan som jeg ser det, og som jeg oplever det. Man kan jo så være enig eller uenig. Et lille land uden ordentlig og oprigtig grundlov. Folkevalgte, som konstant er på rov. Med umenneskelig undertrykkelse, der er mere end grov. Men det er agendaen, som de folkevalgte vil have. Ikke de vågne, som lever fra dag til dag. Uretfærdigheder i metermål. Kræftsyge, der slækkes på, dør af unødig kemo og stråling. Thank God we have the CBD oil. Chemtrails og geoengineering, som de selv siger, er løbet løbsk. Meget simpelt. Hold flyene på jorden med de giftige tønder. Vores fødevarer, vores vand, vores natur er meget berørt af det her. I en grad, som det er helt sygt, hvis man kan sige det på den måde. Elektrosmog, som aldrig før. Og her er så begrundelsen, som jeg også startede med indledelsen, kan høre her. Mere end hæftigt nok. Så er der mediet, Facebooken og andre ligeså er ej helt lige til at forstå. Men de forstår. Som en masse andre ting, som vi er pålagt og underlagt og på anden mulig vis. Min tak i dag, den går til packsteam.org for oplysning til folket og for nogle fantastiske videoer. Mange af dem er lange, så man skal tage nogle dage, hvis man vil se det hele igennem. Gå en lille tur for rørt benene. Det er hårdt at skal sidde så mange timer, så til packsteam.org. Håber stadigvæk du motionerer. Det er sgu vigtigt, men det er sejt. Så tak. Og så er der til The Orgon Dude. Og når jeg siger The Orgon Dude, så er det fordi, at jeg vil ikke lige nævne personens navn, men bare The Orgon Dude, fordi at han producerer nogle fantastiske orgons. Og det er ikke fordi, de er så sindssygt dyre, men det er mere, at de beskytter os mod alt det her stråling og elektrosmog. Så det er værd lige at finde ud af selv. Muligvis så finder jeg en side, hvor der er nogle videoer, som omhandler det, og så kommer det selvfølgelig op. Og så er der en tak til Christian Mærsk & Co. for den indsats, de gør, og for at vi nok inden længe vil være problemfri omkring det her CBD-olie. Det håber jeg, det er bedre til. Og tak fordi så mange har set det, og så mange er kommet igennem det og er ude af det. Det er super. Så tak til Christian Mærsk. Og så er der en tak til Morten Julius
som i går først jeg opdagede, var kommet med 2 nye videoer. Og de er jo gode, de er jo spøjse, men de er også tankevækkende, og der er ting, som man burde tage til efterretning, men der er også ting, som hvis man nu er vågen, så får man gøre det, man kan gøre, og selvfølgelig have ressourcerne og styrken til det. Så tak til Morten Julius for at have været genopstået. Jeg vil lave en lille video senere. Det er ikke til at vide med vejret, men det er jo sagt noget med, fordi nu har jeg for en gang skyld set noget vejrudsigt. Så de har jo sagt, at det skal blive noget regn, og det skal blive blæst, og så er det ikke mere end 10 grader. Og som jeg kan se vejret lige nu, så er det meget simpelt, hvorfor det bliver sådan. Men hvis der er nogen, der kan ændre det og mod på det, så gør det. Også fordi, at bøgen er jo allerede sprunget ud. Det var tidligt, men der var myg i går, og det er lige en ting, jeg vil have med her. Der er altså mega myg, og jeg blev napset i går. Og det synes jeg er tidligt at blive napset, også med den der myg. Så hvis I kan gøre noget derude, eller kan lave en Tesla-maskine, sådan, så I kan sende myggen ind på borgen i stedet for, så gør det. Simpelthen bare gør det. Jeg håber, I ellers har en rigtig dejlig dag derude til alle sammen. Og sidst men ikke mindst, pas på jer. Hej.